Der var et lille morgenrim, som jeg ser stoppe. Det hedder, jeg ville gå i hundene. Da jeg var barn, der lavede jeg et mønster, og jeg gav mig selv en bagage, der var så tung og ond, som intet andet kan være. Jeg ville være en failure, tænkte jeg. Når jeg bliver stor, vil jeg ydmyges. Og det besluttede jeg mig for allerede, da jeg fyldte mine 2 år, og jeg ikke kunne puste et eneste lys ud i lagkagen. Jeg besluttede mig for, da jeg var barn. Jeg vil følge mine mønstre. Jeg vil bære min tunge bagage. Og jeg vil aldrig nogensinde gøre noget ved min liv. Og så sagde jeg til mig selv, og mig selv sagde jeg, lad mig blive taber. Og jeg sagde, hvorfor have en god mand og en god familie, et godt job, et lykkeligt liv og rigdom, når man kan få en voldsmand, en psykopat, når man kan være en failure, når man kan være grim og ond, når man kan være misbruger og en taber. Hvorfor så ikke gøre det? Fordi hvorfor ikke tage min bagage helt op til døren, og så smide hele affaldet ud foran den og sige, det er mig? Hvorfor i alverden skulle jeg prøve at være lykkelig? Hvorfor skulle jeg dog være en succes? Hvorfor skulle jeg have en sød, pæn, god mand, som behandlede mig pænt, som var lækker og en lille smule bad boy, men stadigvæk retfærdig med et hjerte af guld, der først og mig var der opdaget at kunne fikse, så jeg blev et rigtig godt menneske. Hvorfor skulle jeg dog lade være med? Hvorfor skulle jeg dog det? Hvorfor ikke finde en, der var grim og ond, mishandlede mig, så jeg kunne ligge og bide i gulvtæppet og have ondt af mig selv til hele verden, ydmyg mig, gøre mig til grin, være en klovn offentlig og sige, se hvor dum og grim jeg er. Hvorfor skulle jeg ikke konstant gå hen og bekræfte i, at jeg var en idiot? Hvorfor skulle jeg ikke blive ved, indtil de alle sammen sagde, ja, buh. Da jeg var barn, tænkte jeg, jeg vil forfølge det her mønster her. Jeg vil få det til deres, jeg vil få det ud i sit yderste potentiale. Nu vil jeg udleve min dårlige, dysfunktionelle barndomsskæbne ud i det fulde potentiale. Jeg vil sættes i verden for at gøres til grin. Jeg vil gøre alt andet end noget godt for andre mennesker. Jeg vil være en idiot. Jeg vil gøre mig til grin offentligt. Jeg vil gøre mig til skamme. Jeg vil kalde mig Vimler, Vilma, The Ugly One. Jeg vil være loser. Jeg vil gå rundt og kalde mig toxic. Jeg vil være provokerende og dum, indtil de alle sammen hader mig. Det er min skæbne for det store i kortene. Jeg vil være fatalist. Jeg vil gøre alt, hvad psykologerne siger. Jeg vil spænde ben for mig selv. Søge den mishandlende kærlighed. Kun falde for folk på grund af min lidenhed og sige, kom her, du ligner en, der behandler mig rigtig dårligt. Skal vi to ikke være sammen resten af vores liv? Jeg vil sabotere alt omkring mig. Jeg vil fylde mine patches, så jeg vil gøre mig uvenner med alt og alle, så jeg ingen steder har at gå hen. Jeg vil gøre mig ensom og upopulær. Udstille mig selv som en klovn og en idiot. Jeg vil gøre mig til grin i pressen og i lokalsamfundet. Jeg vil sørge for, at der ikke er nogen, der kan holde mig ud. Jeg vil simpelthen på alle andre områder, indtil de bliver enige om, at det hele var selvforskyldt, fordi jeg er en medfødt narcissist, der intet vil gøre med mit liv. Jeg vil gøre alt det modsatte af alt, hvad der kan gøre mig lykkelig. Jeg vil følge djævelens råd, og jeg vil kun være et dårligt menneske. Hvis der nogensinde skulle være chancen for, at det skulle noget, der gør mig godt, gør mig smukkere, gør mig kønnere, gør mig klogere, gør mig rigere, gør mig et bedre menneske, så vil jeg undgå det. Jeg vil simpelthen kun noget negativt. Jeg vil følge mørkets magt. Jeg vil følge djævelens energi. Jeg vil være en taber. Jeg vil gøre alt, hvad jeg kan for at sabotere mulighederne for at få et godt liv. Som lignelsen om de 10 talenter i Bibelen, der vil jeg smide dem alle sammen over bord. Jeg vil konstant modtage talenter og smide dem ud. Jeg vil overhovedet ikke, jeg vil intet positivt. Jeg vil modarbejde. Og hvis jeg nogensinde skulle være et menneske, der rent faktisk vil mig det godt, så vil jeg lade som om, at jeg ikke tror på, at de vil mig det godt. Selvom jeg godt kan se, at de vil mig det godt, så vil jeg sige, nej, det må du ikke. Fordi jeg er selvdestruktiv, fordi jeg har haft en dårlig barndom, jeg kommer fra en underklasse, og jeg er ikke nogen mønsterbryder. Og det vil jeg heller aldrig prøve at være. Og det har jeg også fået at vide, at man ikke skal være, for det kan ikke lade sig gøre. Ja, der er ikke kærlighed i mit liv. Der er kun medlidenhed og masochisme. Jeg blev født foran et Jesus-ikon med en pisk, og jeg har aldrig nogensinde haft en ske i munden. I så fald har det været en plastikske, og den har været knækket. Og det vil jeg rigtig gerne have, at det bliver fyldt op på, fordi jeg har aldrig nogensinde tænkt, at det skulle være anderledes. Jeg vil være det, jeg har sat i bilen verden for at være. Jeg vil være en idiot. Jeg er også kvinde, men det ved jeg godt er dybt irrelevant. Behøver jeg at nævne det? Der er vel ikke nogen, der kan se forskel eller hvad. De ser mig det dårlige menneske, fordi sådan har det altid været. Det var min mening fra starten af. Jeg er sat i verden for at lave lort og ballade. Jeg har aldrig nogensinde haft gode hensigter med noget. Og hvorfor skulle jeg da også det? Fordi at det stod i kortene. Jeg har en meget tung bagage og har nogle meget dårlige mønstre. Og de skal eksponeres ud over hele verden. Så min tunge bagage bliver den dominerende. Den tunge bagage skal simpelthen veje sig meget ned på vægtskålen, så der aldrig nogensinde kan være noget godt, der løfter op. Jeg vil alt andet end at løfte verden op. Min tunge bagage skal trække det hele ned. Og det er min skyld, fordi jeg bruger det som undskyldning, men jeg bruger det som undskyldning, fordi jeg fik at vide, at alt, hvad jeg overhovedet måtte udsættes for, det er mine patches. Det vil sige, at alt, hvad der foregår i verden, er på grund af mine patches. Mine dårlige mønstre og min dårlige barndom og min tunge bagage. Men nu bærer jeg så alligevel, at jeg siger, at nu sidder jeg og bider af det her gulvtæppe her, fordi der stadigvæk er et gulv.
Så jeg siger, Gud, vil du hjælpe mig med at drikke den anden vej? Fordi jeg har været en sabotør hele mit liv. Jeg har aldrig nogensinde ville noget godt. Vil du hjælpe mig den anden vej? Hvis der nogensinde skulle være andre mennesker, der havde indflydelse på mit liv, vil du hjælpe dem, mig? Vil du hjælpe dem med at hjælpe mig, så vi kan gå den anden vej, så kommer lys? Så der kan blive lys, så der kan blive lys. Hvis jeg kan trække hele verden i den modsatte retning, vil jeg så bede til nogle gode kræfter, at de kan trække den anden retning, og jeg så kan komme med. Fordi det kan ikke være rigtigt, vel? Hvis det hele har været min skyld, kan vi så ikke vende skuden, fordi jeg har ikke ønsket det her, vel? Så hjælp mig med at blive et godt menneske. Hjælp mig med at ville noget positivt. Hjælp mig med at tro på det positive. I Jesu navn. Hjælp os til den anden vej. Hjælp os til den anden vej. Hvis ikke der findes en Gud af Jesus, så sørg for et eller andet slæb af skuden. Den positive vej. I Jesu navn. Hvis der ikke findes nogen Jesus, så find nogle andre. Find nogle religiøse kræfter, der kan hjælpe mig og hjælpe os. Hvis det hele har været min skyld, så prøv at få det tilbage igen. Så prøv at få den spirituelle energi vendt modsatte vej. Det kan ikke blive ved. Lad der blive lys. Lad der blive lys, og hvis ikke jeg kan finde ud af det, så må jeg bede nogle religiøse magtfaktorer at gøre det i stedet for. Amen.